Hej, jeg vil prøve at montere ovalværket på min drejebænk. Og jeg har lagt alle løsdelene ud her, så vil jeg prøve at montere dem efterhånden. Så vi kan se, hvad det er, det består af. Sådan. Ja, så får jeg grib. Det her, det er den, der holder hele monolitten fast på bænken. Det vil sige, den er på her. Og det er også den, der bestemmer ovaliteten. Så vi sætter den der. Så sidder den fast her. Så sætter vi den klods på her. Det er bare en træklods. Omkring den her. Det er den, der får slæden, som er den her, til at forskyde sig. For vi har centret her hele tiden. Jeg skal lige sørge for, at jeg har herinde i pinonskruen. Der er hul ind her, og så har vi en pinonskrue der. Sådan. Og den her, det er så den trækkende aksel. Den skal vi have ind sådan her. Det vil sige, så skal jeg bare den der derhen. Klik, og så strammer jeg. Så har jeg den her, det er den jeg sætter emnerne fast på med papir, som jeg lige kan flække ned, når den er drejer, og så må jeg slive med, ellers kan man bare skære den af her, når man synes den er god nok jo. Det er en klods jeg har drejet på før, for jeg havde ikke anden. Den skal sidde sådan der, det er noget ned. Så har jeg 4 små skruer her, jeg sætter den fast på med en skruer. Sådan. Den der. Der. Så den faktisk godt køre. Sådan en klog ting at have trinløs hastighed på bænken. For ellers så man kan ikke køre af på andet. Den skal helt ned i bunden og køre. Sådan. så lidt om det, det er, at den hvide, det er den trækkende aksel.
den her træklods, det er den, der bestemmer, hvordan ovaliteten skal være, for det er den, der trækker slæden rundt, metaltingen. Og nu er den her ude, og den sidder faktisk og kører samme sted hele tiden. Og den sørger for at trække slæden på plads efter det nye center, som var den store skive herinde bagved. Sådan. Og så har jeg anlægget. Vi sætter det her. Og jeg har under anlægget har jeg en klods, der bestemmer højden, hvor anlægget sidder. Så jeg har den samme højde hele tiden, når jeg drejer ovalt. Fordi jeg har 3 10 mm ustål med forskellige faser på. Den her med den meget spidse fas bruger jeg til yderside og inderside, sådan lige ned. Så har jeg en med en stum fas, og den bruger jeg i bunden og i hjørnet hernede. Så har jeg en med en almindelig fas på, for jeg har faktisk en blød mellemvarme mellem de to, den spidse og den stumme. Den bruger jeg sådan til let at være rundt omkring. Og det er vigtigt, at man holder jernet i vandret stilling hele tiden. Fordi det er jo så der, hvor skæringspunktet ligger, når den drejer. Hvis jeg går under vandret, eller op over her, ikke, så får jeg et skæringspunkt derude, som ikke passer. Og så hvis jeg har holdt den her fint lige hele vejen ind, så vil kanten af dåsen her nærmest forskyde sig lidt, ikke? Så bliver den tyndere i der, og tyndere der, og bredere der, og bredere der. Så er det der en drejebænk, jeg drejer oval på. Det er en, jeg købte i Sverige for 10 år siden. Og de laves vist så at sige nu. Og den bestod af, det var pinoldokken og akselhuset og selve vangen. Og så bænken uden de 2 skabner på. Så jeg har lavet skabene, og så har jeg lavet remkassen derovre, og så har jeg sat trinløs hastighed på selv. Og så min lille fine lampe deroppe har jeg også selv gjort. Sådan er den. Og det gode ved sådan en, det er faktisk, at den er meget, den larmer ikke ret meget, når man kører på den, fordi det er ligesom lyden går ned i træet og bliver væk dernede.